Hej alle sammen, og velkommen til den her nye serie, der kommer til at foregå på min kanal. Det er mad med lamaen. Simpelthen. I dag skal vi lave noget yum-yum. Simpelthen. Det vil være i gang med. Vi skal bruge yum-yum-pakken, en skål, en gaffel, så det er selvfølgelig der inde i yum-yum-pakken, og vand. Vand har jeg sat over til at koge, før jeg begyndte den video her. Så putter vi krydderien, den ser sådan her ud, hvis du køber den røde. Så putter vi den ned i selve nudlerne. Sådan. Så er det klassisk trick, jeg gør, det er at ryste den her lidt. Så kommer der godt ud i det hele, så vender jeg en rund. Vi så får vandet en god smag. Så henter jeg lidt vand. Så tilbage igen. Hup. Så kommer vand. Så hælder vi vand ned til nudlerne. Jeg skal passe på, når jeg gør det her. Det er mange grader varmt vand. Sådan. Jeg er tilbage igen, når de nudler her, de engang er klar. Og selvfølgelig min trofaste gaffel. Når min trofaste gaffel og min nudler er klar, så vender jeg tilbage igen. Vi ses indtil da. Hej. Så er vi tilbage igen. Vi sidder her i køkkenet. Mine nudler er her. Når det er, du har varmet det her op, når du har varmet vand op og alt det der, så putter du selvfølgelig noget i nudlerne. Så skal du lade nudlerne stå lidt med det kolde vand. Så bliver det til sådan noget her. Rigtig lækker noget. Det dufter helt vildt godt. Og hvis I skulle spørge, så de her nudler, de er købt nede i Fakta. Jeg reklamerer ikke for Fakta eller noget. Men det er i hvert fald der, jeg har købt dem her. Så ja. Nu vil jeg spise mine nudler. Hvis I vil have flere af de her videoer, så smid like. Så bliver jeg glad. Så jeg lige med her. Så bliver jeg glad. Det støtter kanalen. Og hvis I ikke har subscribet, så meget gerne bare smadre subscribe-button. Subscribe-knappen. Nu vil jeg lidt stille sidde her og spise mine nudler. Så ses vi igen i næste video. Se. Et lille shoot. Yes. Og så kommer det færdigt resultat til at se ud. Jeg vil sige mange tak, fordi I så med. Og smid et like, hvis I vil have flere af de videoer her. Tak fordi I så med. Ses igen i næste madlavningsvideo.